Go! Hvor mange spiller vi mod? 5 bots. Og vi er 5 mennesker mod 5 bots. Så der er 2 bots, der hjælper os? Nej, det er 2 andre mennesker. Og de tror ikke, de bliver lidt pissed off over, at jeg ikke har prøvet at spille før? Ja, du kommer alene med mig, så det går ikke. Det kommer aldrig blive det. Har du accepteret? Ja. Oh my god, Jeppe. Det er ikke mig. Nice. You know what? No. Yes. No. Yeah. No. Game. No. Igen. Bliver det så bedre, hvis du får, gear? Nej, det ændrer ikke noget som helst. Det er kun udsendelsesmæssigt. Det er sådan set det eneste, det gør. Heroen er den samme. Fint. Men hvis så det er ikke ligesom, så det er ikke ligesom WoW og andre spil, hvor man sådan kan få bedre gear og blive bedre efterhånden, som man spiller. Du kan købe items i spil, hvis du farmer ordentligt. You are so fucked, Martin. All pick. No, I'm not. Hvad for en held skal jeg vælge? Du kan jo altid random. Ah, fik du Magnus, Jeppe? Yeah. Der er jo fucking mange held. Så kan du tage med. Ja, jo. Så skal I top. Okay. Åh, ham der, han ser led ud. Jeg kan bare vælge alle sammen, eller hvad? Du kan vælge en af dem. Ja, men det er lige meget. Altså, der er ikke nogen af dem, der er låst. Jo, der er dem, der er valgt nu, som du kan se i billederne, hvor de er lyst. Så de er valgt. Alle heroes der. Så det er bare vælge en. Åh, jeg har kun 10 sekunder! 5 seconds remaining. Ah nej, det var masser af tid, du kan stadig vælge bagefter. Ja. Det er nok det bedste med det eller andet. Doom. Doom? Han ser altså noget. Doombringer. Okay, Jeppe. Vi skal først på den. Hvad skal jeg så gøre? Tilbage til gennemsigningen. Vi spiller genstande. Tryk play. Wow! Kan du ikke lige farme til at købe køreren, Martin? Man kan farme. Sådan, mand. Nej, men du kan farme ham. Christian, kan du købe køreren? Fuck shop. Hvorhenne? Du trykker ned i højre hjørne, shop. Ja. Så trykker du der, hvor der står animal courier. Så højreklikker du den en gang. Har du gjort det? Nej, jeg kan ikke finde noget, der står anime over. Den står lige i højre side. Under basic. Lige så snart du klikker shop, så står den her. I højre side. Nej. Det burde den gøre. Så du kan se om toppen der. Prøv at trykke Q. The battle begins. Så står der, evnen er ikke lært. Jamen, du har trykket space, så. Du har trykket mellemrum. Så vælg den spell først, så vælger du bare din Q. Jeg kan ikke engang bevæge mig. Hvorfor kan du ikke bevæge dig? Du skal tryk. Nå, men højreklikker for at gå. Nå, ja. Hvor er det? Men når jeg trykker på den der butik der, så kommer der bare en masse spells frem.
Er det ikke spells, det med det er ting, du kan købe? Okay, men hvordan får jeg et spil? Det lærer du, når du trykker... Hvad fanden er det nu normalt knap med? Jeg kan ikke huske. Kan du huske det? Kan du huske, hvad normalt knap med til at lære et spil? Du kan altid klikke på der, hvor der står level, og så klikker du på en magi, du vil lære. The Soul Eater hungers. Men du skal lige købe den der courier der først. Ind i shoppen. Ja, men der står ikke noget med egenskaber, udstyr, mystisk. Forbrugsvarer. Egenskaber, udstyr, mystisk. Han har noget bare på dansk. Så kan jeg ikke rigtig hjælpe dig. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det hedder der. Men shoppen, den ændrer sig ikke rigtigt. Selvom jeg klikker mellem de der. Jamen, det burde ændre sig i højre side. Må ikke nu. Det gør den ikke. Jamen, hvad skal jeg købe? Er der en, der kalder mig noob nu? En animal curry, ja, det bliver dernede. No, jeg bliver harassed. Hvad skal jeg trykke på i shoppen? Hvad er det, jeg skal have? En animal curry. Du kan også bare skrive op i toppen der. Og så skal du købe nogle tangos. Jeg sagde jo, at vi skulle have spillet det her lidt i går. Er det et væsen, som bærer genstande til og fra din base? Yes, det er lige nøjagtigt den. Fuck, hvor det lyder, det er på dansk. Så fik jeg den. Super. Og så skal du bare købe nogle tangos og en health pot og sådan lidt. Hvad er en tango? Jeg tror faktisk, en rigtig god ting vil være. Du kan se den der bog deroppe i toppen i... venstre hjørne. Klik på den, og så kig på de builds, der er der, så guider den dig igennem. Så viser den, hvad du kan købe. Kan du ikke lige trykke på animal curryen? Den er nede i højre side, den skal du højreklikke på. Jo, jeg har klikket på den nu. Han er ikke klubt. Nu kommer der sådan et klamt æsel. Ja, det er også den. Hvordan bevæger jeg billedet? Bevæger billedet? Jamen, når jeg sådan går rundt, så følger jeg billedet, ikke? Hvad? Du trækker det mus rundt ud til kanterne af skærmen. Der sker ikke noget, når jeg gør det. du skal bare helt ud i kanten med det. Helt ud i kanten. Nej, jeg skal åbenbart bruge min mus midterknap der for at klikke mig rundt. Nej, det behøver ikke. Prøv at køre det mus helt ud til kanten. Det har jeg prøvet. Hvor det ikke... Vær nødt til at gøre det på den måde der i hvert fald. Det virker underligt. Det er fucking underligt det her spil her. Hvor er I alle sammen henne? Yay, first blood, Jeppe! Yay! I'm awesome! Martin, jeg gider aldrig mere at spille med dine venner mere. Hvorfor? Jeg har ikke tålmodighed til at spille med en ny. Jamen Jeppe, du er også fra en ny. Ja. Det er der, der lærer ham det. Yes. Nej, men han er stressende at høre på! Hold da kæft. Så lærer du jer selv, hvad? Ikke i LoL. Ikke i Dota. Og i LoL var jeg bedre end dig. Ja, i LoL var du bedre end jeg var. Men i det her, der er jeg the king. Men fandt du den der bog oppe i venstre hjørne, Christian? Nej. Den er oppe i venstre hjørne. Men måske er det den der standard build? Ja. Bevæg dig væk fra de der minions, der du ellers er dør. Men jeg skal sgu da hjælpe. Ja, men der er ikke så meget du kan gøre lige nu. Du har været ude at lave i 5 minutter. Så du er så lav level, det er helt vildt. lad os se en gang. And a boot. No. Åh, jeg er død. Peter. Jeppe. Gang. Næh. Vi kan få et kill. Jeg er fuldt af det. Det har jeg ikke. Ja, ja. Hvordan kan jeg være højere level end dig eller hvad? Jeg ved det ikke. Det er awesome. Men Christian, det bedste du kan gøre, det er at prøve at følge den der guide deroppe i hjørnet. Der er en, der har givet sig tid til at skrive. Ja, det kan jeg godt se. Hvad siger du? Ja, det kan jeg godt se.
Ikke fordi jeg selv har brugt den før. Hvordan fanden lærte du så at spille? Jeg startede med Jeppe, og så prøvede vi bare. Lige siden betaen startede, sådan set. Og vi spillede, ej ikke beta, men jeg tror det var halvvejs igen. Det er stadigvæk i beta. Ja, det er rigtigt. Men ja, halv måske... Var det snart et år siden, eller sådan noget, vi startede? Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg, det er. Hvordan bruger jeg mine evner? Trykker Q, W, E og R. Det er de forskellige abilities der. Der står evnen ikke er klar, hvordan får man den til at blive klar? Jamen, hvad har du valgt? Du har ikke valgt noget. Det vil sige, du ikke har valgt noget til Jeppe. Du skal lige trykke der, du kan se det level der, hvor der står level up over Mac, eller over dit Ja, så vælger jeg hvilken en jeg vil have. Ja. Så lærer du den ability der. Jamen, det kunne være meget rart at få at vise noget. Jeg har det også sagt før. Du kan have sagt 5 gange. Nej! Jo. Hvordan dræber jeg noget nu? Du skal love på det. Ja. The fire spreads. Der sker jo ingenting i spillet. Det er fordi du ikke ved hvad du laver. Der er en masse der kommer her som løber ud. Det er minions der kommer ud til de lanes. Som man farmer for gold og så videre. Det handler meget om at få penge og sådan noget i det spil her, for at kunne få bedre items og nok andre. Aha. Og vi spiller mod andre live. Ja, du skal gå op i top lane. Vi spiller mod andre bots. Hvordan kommer jeg op i level? Det gør du ikke fra min lane. Du skal over op til mig, op i toppen. Kan jeg godt bare gå igennem vandet? Ja, så. Damnation come. Ja, ja. Jeg ved, hvor roomen er. Nej. Hvordan var jeg med sådan tøs? Nej, men nu kalder Medusa bitch og sådan noget, fordi... Nå, Medusa er så meget en gør. Nå, hun skulle lige sådan noget, så hun er en idiot. Jeg tror, jeg leveler op der. Det er fucking nice. Ja, nu er du level 2. Hvor højt level kan man blive? 25. Og så har jeg lidt vej nu. Ja, du skal nok gå lidt tilbage, eller så skyder tårnet. Løb. Løb. Hvordan får jeg fuld liv? Løb. Det er the health potions og items. Hvordan får jeg en health potion? Køber den for 100 guld. Og så skal du have afleveret den til dig også. Det er sådan noget, der gør det pænt svært at blive i lane. Og jeg kan se sandkinger tage uden. Løb. Har du ikke styrker nok, eller hvad? Hvad tænker du? Jeg er mænd til at nakke. Jo, men det kan jo, at man tager dem lidt ned i liv, for at man kan bare nakke på det. Du ligner sådan en grim en fra Harry Potter. Løb. Jo, jeg tror lige, jeg kunne deny. Snap!